lige pludselig, så havde de kun 2 tilbage. Ja, hvad hedder det? Svamp! Begge sider, vi kan ikke komme derfra, derfor de er kommet midt på. Men vi har jo en cykel, de kan heller ikke komme den her sammen. Så skulle du næsten gå lige derovre, lige med de der 2 træer, eller de der 3 træer. Ja. Så ligger den herovre. Og det var mig bag, men du skal bare ikke lægge det tæt på fladet. Nej. Bare gemme sig deroppe. Så bare hak dem, når de kommer. Sejt. Ja, bare læg det stramt sådan. Fuck. Er du død? Nej, jeg bare sover. Ja. Efter det, så brænder ned igen. Ja, bare kom, Alex. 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 Klar. De ligger lige fremme. Har det. Kør efter dig. Ja, meget på. Kommer bagop. Se mig væk på de. Ja. Okay, prøv at se, om du kan komme længere ned. Jeg har en stor ned. Hvad? Ja, man! Vi kan ikke holde øje frem. Der er en derovre. Ja, jeg har set. En til venstre for mig. Ja. Hvis han... Så kommer I op til ham til skyde. Kan jeg holde sikringen på ham? Ja. Lidt frem, Rasmus. Lidt frem. Præcis. Niklas, ja. Hvis du holder sikringen på ham, ja. Så rykker jeg og Christian frem. Ja, herovre fra. Ja. Du holder på ham. I to holder på ham. Det er Nikolaj dernede. Det er Nikolaj dernede. No! Sygkop. Det er samme mig. Hey. Det er ret fedt. Kom! Sådan er det! Det er det! Ja!
Hvor mange gange har du tænkt dig, du skal blive op? Tak, mand. Hvor mange gange døde du, Alex? Kan man se? Må jeg se? Du har hakket lige på snudskaften. Nej. Fuck, det står lige skud. Den er færdigkommet. Svamp er ikke død, han? Nej, Svamp er ikke død. Han er også helt skud. Idioter, mand. Okay, får du dum, Rasmus? Bliver du ikke ramt, P? Hey, du er død! Ja, du blev ramt. Jo. Jeg er det på film. Jeg sagde, de lå derinde, mand. Det er det så meget godt. Hvad så? Døde du? Ja, du blev ramt på højre. Jeg er ikke skidt, du kunne gøre, mand. Nej. Jeg tænkte, da du var død, ikke?